Jeg synes, det er glimrende, at Accel Future har lavet en undersøgelse omkring OPP. For vi har brug for at have flest mulige værktøjer i værktøjskassen til at kunne løfte den udfordring, der er med anlæg i den kommende tid. Der er ingen tvivl om, at der er behov for at se på nye finansieringsformer til store anlægsprojekter, offentlige og private samarbejder om infrastruktur generelt, både bygninger, men jo også den traditionelle infrastruktur. Med dagens konference, der er der begrundet håb om, at vi er på vej til at få mere gang i det. Det beror især på det indlæg, som finansminister Kristian Jensen holdt på konferencen, hvor han tilkendegav en åbning og en åbenhed over for OPP, som tidligere finansministre ikke har gjort.